Yes, så er vi sidste del af de her videoer omkring opgavetyper til den anden tællende aktivitet. Og den her opgave, eller de her opgaver vi ser på her, det handler om trigonometri og Pythagoras' læresætning og sinus og cosinus osv. Men vi får givet nogle informationer omkring en trekant hernede, med at vi har længden af hypotenusen og en af kateterne, og så skal vi bestemme den sidste kateter. Og det vi har at gøre godt med, det er Pythagoras' læresætning, der hedder at a n plus b n lige med c n, altså længden på den ene katete plus længden af den anden katete, begge i anden skal være lige med hypotenusen i anden. Og de tal vi kender, det er længden af siden a herover, den er 4, den er 4 i anden, plus b, som vi ikke kender, skal være lige med 8 i anden. Så ret hurtigt så når jeg frem til, at b i anden må være 8 i anden, det er 64 minus 4 i anden, det er 16. Trækker vi de her to fra hinanden, så får jeg, hvad bliver det, 48. Det kan jeg så prøve at tage kvadratroden af, så får jeg b er lig med kvadratroden af 48. Og den her størrelse kan vi skrive lidt simplere, fordi 48, det er det samme som 4 gange 12. Og når man kan skrive ting på den her måde, hvor 4 egentlig er 2 gange 2, så kan jeg tage det her 2-tal ud foran, og så får jeg 2 kvadratrod 12. Sådan der. På den her måde. Og det er så for simpelt udtrykke på, og så vil den være med her. Men lad os lige prøve lidt flere opgaver med det. Igen, vi har a i anden plus b i anden, skal være lige c i anden, og nu er det c i anden, vi ikke kender. A var 3, 3 i anden plus b, der var 7 i anden, skal være lige c i anden. Det bliver 9 plus 49, igen c i anden, og så må jeg så få 58 c i anden, og så har vi c lige kvadratroden af 58. Og så er spørgsmålet, om der er nogle pæne tal, der går op i den her størrelse. Det kan vi lige undersøge ved at prøve at splitte 58 op i primtalsfaktorer. Så 58, der er noget med en faktor 2, og så må det være 29, der er tilbage. 29 er et primtal, så nu går vi i stå allerede nu, så vi kan faktisk ikke komme længere den her vej. Når vi ikke kan finde nogle faktorer, der går igen, altså der er mere end én gang, så er vi heller ikke noget, vi kan flytte ud foran det her kvadratrodstegn. Så resultatet må være kvadratroden af 58. Og vi tager lige en til, bare for at have vist princippet. Så her har vi noget med 3 i anden plus 8 i anden, skal være lige med c i anden. Noget med 9 plus 64, 73, der skal være lige c i anden, og så har vi c, der bliver så bliver kvadratroden af 73. Og 73, det kan jeg ikke lige umiddelbart se nogle ting, der går op i den. 2 går ikke op i den. 3 går ikke op i 73. Det kan vi se ved, at vi siger 7 plus 3, det er 10, og 3 går ikke op i 10, og så går 3 heller ikke op i 73. 5, nej, 73, den slutter hverken på 0 eller 5. 7, hvis vi prøver så 7 op i 73, det går fint nok med den første, men så ender vi med en rest på 3, og den kan vi ikke rigtig gøre noget af, så den kan vi heller ikke bruge. Hvad har vi så ellers af primtal? Jamen, så har vi 11. Men så begynder vi allerede nu at komme for langt op. Så 73 er faktisk et primtal, og så giver det ikke mening. Eller så har vi ikke nogen faktorer, vi kan flytte ud foran. Sådan der.
Vi tager lige den sidste, og så kører vi videre til næste opgavetype. Så her har vi noget med, at 10 i anden skal være lige med 3 i anden plus en eller anden side af i anden. Og det giver noget med 100 i med 9 plus a i anden, så det bliver noget med 91 i a i anden, og så må jeg se, om 91 kan splittes op på en eller anden passende vis. Og lad os prøve at se på det. Vi kan trække en faktor 7, vi kan tage ud. Nu skal jeg lige se på den. Hvis jeg siger 7, eller 91 delt med 7, så den første dækker godt nok en gang. Og så har vi 21 tilbage, og så har vi 13. Altså 91 er det samme som 7 gange 13. Men de her to kan ikke splitte os op i noget mindre, så vi kan ikke skrive a på en simplere måde end kvadratroden af 91. Godt. Så vil jeg prøve at køre videre og tage nogle af de andre opgavetyper. Det er så lidt med noget trigonometri, hvor man får at vide, at længderne af den her trekant, retvinklede trekant, er så også lange, som der er vist her på tegningen, og så skal vi bestemme, hvad er tangens til vinklen, der går mellem A, B og C, altså det vil sige den vinkel, der står hernede. Og tangens, det er noget med modstående over hosliggende. Så hvis vi skal bestemme tangens til den her vinkel, så skal vi finde ud af, jamen, hvad er forholdet mellem den modstående side delt med den hosliggende. Og den modstående side, det er den der med længden 24 delt med den her side på 10. Så er vi over i en bryg, den kan forkortes. Det er noget med 12 femtedel. Det var den tilfreds med. Så kan vi prøve at gøre det samme igen her, bare med en ny opgave. Der ser vi på sinus til vinkel fra A, B, C. Altså igen, vinklen hernede. Og sinus, det er noget med modstående, delt med hypotenusen. Så der skal vi finde ud af, hvad de to størrelser her. Den modstående, det er længden på 5 herovre. Hypotenusen, det er de her 13. 5 delt med 13, det kan vi ikke rigtig forkorte på nogen måde, så den taster vi bare. Og så har vi et svar. Så kan vi køre videre med de næste opgaver inden for trigonometrien. Og så lad os se, hvordan det udvikler sig. Det er cirka det samme, vi skal se på her, som vi har gjort hidtil. Igen, hvad er sinus til vinklen BAC? Så vi starter i B til A til C. Så den vinkel heroppe. Og sinus, det er noget med modstående delt med hypotenusen. Så den modstående side til vinklen A, det må være 7, og så skal vi dele med hypotenusen her. Så vi har noget med 7 delt med kvadratrådet af 85. Og det må jeg prøve at se, om vi kan skrive anderledes på en eller anden måde. Det man typisk vil være interesseret i, det er at slippe af med kvadratroden ned i nævneren. Og en måde at gøre det på, det er at forlænge med kvadratroden. Så vi ganger med kvadratroden 85, både for oven og for neden. Og så får vi så 7 gange kvadratroden 85 delt med 85. Og den kan vi faktisk se, den er en af svarmulighederne herover, så er jeg på plads. Men ellers ville det være den her tal, man skulle aflevere. Så, det var godt nok. Så lad os prøve med den her. Og lad os prøve at se, hvad vi kan gøre. Cosinus til vinklen fra B, A, C. Så igen vinklen heroppe, vi har med at gøre. Og cosinus, det er noget med hosliggende delt med hypotenusen. Og den hosliggende side, den har længden 4. Og så skal vi dele med hypotenusen, der var den her 2 gange kvadratrod 29. Og umiddelbart så kan man tage 4 delt med 2, så er det i hvert fald
lidt simplere. Så må jeg lige den her kvadratrod 29. Den kan jeg så forlænge med for oven og for neden. Så får jeg 2 kvadratrod 29 for oven. Delt med 29. Den står også som en svarmulighed herovre, så den vælger vi. Så er det der. Vi kører lidt videre med de her trigonometriske betragtninger. Vi får at vide i den her trekant, at længden herover er 10, og så skal vi så bestemme, hvor langt det her stykke er. Og for at vi kan beregne det, jamen, så får vi oplyst sinus, cosinus og tangens til vinklen ABC, altså til vinklen herover. Og den længde, vi mangler, den kan vi kalde A. Og så kan vi prøve at se, jamen, har vi et eller andet sted, hvor vi har forholdet mellem den modstående vinkel og den hosliggende. For på den her størrelse, eller figur, kan vi aflæse, at jamen, det må være noget med 10. Det er med den her størrelse A. Men modstående del med hosliggende, det er det samme som tangens. Altså bliver det noget med 5 delt med 12. Og det er så den værdi heroppe, jeg flytter ind herover. Og hvis de her ting skal passe sammen, så kan jeg se, at jeg har 5-tallet her i gange med 2 for at få 10. Den her størrelse gange jeg så også med 2 for at få A. Så A må være 24. Og vi tager lige en til af den her type. Det er stort set det samme. Vi får at vide, at den ene side længde hernede, BC, den er 20 lang, og så skal vi bestemme hypotenusen herover. Og hvilken vinkel er det, vi får at vide? Det er noget med BAC, så BAC, så det er vinklen heroppe, vi får noget at vide om. Så langt, så godt. Og sinus, den siger noget om forholdet mellem eller den modstående og hypotenusen. Så lad os prøve at se, hvad vi kan skrive op her. Den side her kan vi kalde C. Så det er noget med 20 delt med C. Men modstående delt med hypotenusen, det var også sinus, så den kan vi finde hernede. Det er sådan noget med 5 delt med 13. Og hvis vi skal finde en værdi for C, der får det her udtryk til at give, eller være rigtigt, så kan vi se, at for oven, der ganger vi tælleren med 4, så 5 gange 4, det giver 20, så vi også gange nævneren med 4, så 13 gange 4 skal give C. Og det får jeg til, at det er 52, så det må jeg kunne skrive her. Så kan vi egentlig også lige tjekke, at 52 den er faktisk noget større end C. Det passer ret godt med den her figur. Så på den måde kan man bruge sinus, cosinus og tangens til at løse forskellige trekantproblemer. Så det sidste vi løber ind i nu, det er lidt flere af den her type problemer, hvor tallene måske bare er lidt grimmere end de har været tidligere. Vi får at vide, at vi ser på vinklen BAC, BAC, så den der er givet heroppe, og vi får at vide, at den modstående side, den er 10, og så skal vi bestemme længden af hypotenusen. Og den ene, der var 10, og den anden, det var ukendt, det kan jeg bare se. Og når jeg har modstående delt med hypotenusen, så er jeg fat i sinus. Så den størrelse her skal altså være noget med 2 kvadratrod 5 delt med 5. Og så må vi se, hvad vi kan gøre med det her udtryk. Det ser sådan en anelse grimt ud. Altså det, vi skal løse, det er at løse den her ligning. 10 delt med C skal vi lige 2 kvadratrod 5 delt med 5. Der kan vi så prøve at gange over kors og se, hvad der kommer ud af det. Så vi får det her femtal ryger op til 10, og så får vi 50, og så får vi C af 2 kvadratrod 5. Så langt, så godt. Så jeg bruger 2-tallet her til at slippe af med noget af det her over. Vi deler med 2, og så får vi 25. 25 kan vi skrive som 5 gange 5.
Eller 5 gange. Kvadrat under 5 gange kvadrat under 5. Der så skal være lige med undskyld, c kvadrat under 5. Det bliver lidt for knidret. C kvadrat under 5 her. Og så den ene kvadratrod og den anden kvadratrod går ud med hinanden, og så har vi 5 gange kvadratrod 5 tilbage. Så det passer ikke med nogen af udtrykkene her, så det er vi og kører videre. Og så er det den sidste opgave, jeg lige tager af de her trigonometri, så mangler jeg noget med power rule og lige og ulige funktioner. Hvad har vi her? Vi kender den vinkel herop, eller vi kender sinus, cosinus og tangens for den her vinkel. Vi har noget, vi kender hypotenusen. Vi skal bestemme den modstående. Altså. Sådan der. Hypotenusen, det var den her kvadratrod 89. Den modstående, det var længden a. Og så skal vi have indsat værdien af den her størrelse modstående, det er hypotenusen. Og det er den størrelse, vi kender som sinus, så det er noget med 5 kvadratrod 89 delt med 89. Og lad os prøve at se, hvad vi kan gøre ved det her. Jeg skal lige tjekke, jeg har gjort det rigtigt. Modstående vinkel, det var A, der delt med hypotenusen, så langt så godt. Og fra sinus, så er den her værdi, vi har flyttet op og bort. Det første, vi kan gøre, det er, at vi kan gange igennem med kvadratrådet 89, så får vi a lige med 5 gange kvadratrådet 89 gange kvadratrådet 89 delt med 89. De to kvadratråd 89 bliver ganget sammen og giver 89, som vi så deler med 89. Så man når frem til, at a skal have værdien 5. Den er ikke nogen af dem heroppe, så det er den, vi vælger. Okay, videre. Det var den også godt nok tilfreds med. Så langt så godt. Det var trigonometrien. Så skal vi se lidt på de to sidste opgaver, men det bliver en anden video.